Aquas Mission Grævling har brug for din hjælp. Alt for mange grævlinge dør, fordi de bliver ramt af biler. Grunden til, at de kommer så tæt på vejene, er måske, at det er nemmere for dem at finde føde her, end hvor de ellers lever. Vi ved det ikke. Jeg faktisk ved ikke så meget om grævlingens liv, og derfor vil vi hos Aqua gerne sætte fokus på det her unikke dyr i den danske natur. Vi vil gerne give vores gæster muligheden for at opleve grævlingen tæt på, i naturlige omgivelser, og som vi gør med de andre dyr i parken, fortæller vi om dem, og hvordan vi bedre kan passe på dem og de steder, de lever. Det gør vi, fordi vi i Aqua brænder for at beskytte dyre- og plantelivet i Danmark. Og det er kun ved at få mere fokus på grævlingens liv og færden, og ved at dele vores viden, at vi kan skabe bedre forhold for dyrene i naturen. Aquas grævlinganlæg skal bygges sådan, at besøgende kan være tæt på grævlingen og se den i omgivelser, som minder mest muligt om de steder, som den lever i ude i den fri natur. Vi håber at kunne åbne grævlinganlægget i juni måned 2018. Men vi kan ikke gøre det uden din hjælp, og derfor har vi brug for dit bidrag. Lad os derfor gøre det til en fælles mission. En mission om at øge kendskabet til grævlingen, så vi alle kan være med til at sikre dens levesteder og fremtid. Se her, hvordan du kan hjælpe.